Den rette linje, lektion 1. Det handler om koordinatsystemet, punkter og linje. Her er givet et koordinatsystem. Et koordinatsystem har to akser, en x-akse, der er vandret, og en y-akse, der er lodret. I sådan et koordinatsystem er der punkter, og disse punkter har to koordinater. En x-koordinat, man skriver først, man aflæser på x-aksen ud fra punktet 3, og ud fra y-aksen aflæser man værdien 2, så punktets koordinater er 3,2. Dette punkt har x-koordinat 2, y-koordinat minus 1, 2 og minus 1. Dette punkt heroppe har en x-koordinat på minus 1 og y-koordinat på 3. Dette punkt har x-koordinat minus 3 og y-koordinat minus 1. Et punkt på y-aksen har x-koordinat 0, og dette punkt har y-koordinat 2. Her har vi igen et punkt på y-aksen. X-koordinaten er 0, y-koordinaten er minus 3. Et punkt på x-aksen har y-koordinat 0. X-koordinaten kan aflæses til 4, og y-koordinaten er som sagt 0. Hvis der i et koordinatsystem ligger flere punkter på en ret linje, kan man tegne en ret linje gennem punkterne. Og denne rette linje, kan man se, har et skæringspunkt med x med y-aksen, og det skæringspunkt ligger i y-værdien 1. Derfor siger vi, at linjen har en b-værdi på 1. Det er sådan, at linjen også har en hældningstal, og hældningstallet finder man ved at gå ind ud af x-aksen og finde ud af, hvordan linjen bevæger sig på y-aksen. Og her kan vi se, at linjen bevæger sig 2 op på y-aksen, når vi bevæger os 1 ud af x. Så 1 ud af x og 2 op af y giver et hældningstal på 2. Nu kan man skrive ligningen op for den rette linje. En ligning for en ret linje er en relation mellem x og y, hvor tallene a og b indgår. Her har vi fundet a lige 2 og b lige med 1. Så ligningen for denne linje er y lige med 2x plus 1. Slut.